vloggen, og velkommen tilbage. Ja, i dag så skal jeg bare ud og gå lige nu faktisk. Og ja, kan I fornemme det i stemmen? Jeg skal bare tage ud, og nu skal jeg bare tage sko på, og så er det bare afsted, hvis jeg nu kan finde en sko. Det ligger selvfølgelig her. Er du klar på at gå? Dit år. Prøv at se noget nederen. Sko. Altså, jeg var nødt til at brænde det her af. Eller ikke denne her, vel, men det gamle snørbånd, som for eksempel det her. Det var nødt til at brænde af på den her sko, fordi at jeg ikke rigtig kunne lukke den op. Og jeg kunne ikke engang, jeg kunne ikke på nogen måde få den op. Så det er sådan lidt nederen, så derfor så jeg fået sådan en her snor af en ven til min sko. Det var heldigt. Så yes, nu er vi på vej ud af døren næsten. Er du klar, Trona? Jeg skal lige have jakke på. Sikke græsker det her. Det er sådan lidt nice. Min status er, at det er rimelig koldt lige nu. Og vi er på vej ned i hallen. Så ja, og jeg har ikke rigtig så mange procent, så jeg regner med, at jeg først filmer videre, når jeg kommer tilbage igen. Så ja. Yes, jeg fik ikke rigtig filmet videre i går, og nu skal vi så ud og gå tur med min søster. Og så lad jeg gerne sige, inden jeg skal have min jakke. Sådan lidt. Kom nu. Eller det er faktisk en cardigan. Jeg vil lige her, der det kan så, når jeg skal sove. Her sidder jeg og filmer, så har jeg min computer og mit spejl derhen, fordi jeg har ikke overføringskabel, så jeg er nødt til at filme uden overføringskabel, men jeg kan ikke overføre min video uden overføringskabel. Så bruger jeg så i den grad mit stativ. Der er en autografplakat, der står mine ting, der er mine ting. What up? Og så spejl. Så ja, og her har jeg sparet mine ting, som jeg har oplevet. Her er min fine kop, når jeg skal drikke, fordi den eneste måde, jeg vil drikke på. Så har jeg bare nogle ting, som jeg har på kæld. Vi ses. Hvad skal jeg her? Okay, lige nu så er vi egentlig på vej hen. Vi skal nok lige holde den helt i Brugsen, ikke også? Jo. Eller er det på tanken? Brugsen. Okay, vi skal først lige ind i Brugsen, så må godt lige blive på Brugsen. Og ja, det er det, jeg kan. Men det er fordi, at vi skal hygge os, så vi kan være lækkert eller sådan noget. Finde ud af, ikke helt inden. Ja. Okay, højre. Ja. Nu er vi så inde i Brugsen. Men jeg tænker, at jeg vil smutte, og så filme videre, når jeg kommer hjem, fordi min telefon er lige ved at gå ud. Jeg har 1%, så ja. Jeg tænker bare, at vi ses. Okay, lige nu sidder jeg faktisk bare her, og jeg er kommet hjem for noget tid siden. Vi skulle lige holde spise, så ja. Og jeg aner ikke, hvad jeg skal lave lige nu, så skal jeg faktisk til at se den her som en video, Living har lagt ud i Lugetuben.
som har lagt en video op, der hedder Dræbende skræmmende klovne, og den tænker jeg faktisk, jeg vil se op hen og se. Og skal man nej, det ved jeg ikke, fordi jeg kan ikke rigtig oplade, når der ikke må nogen oplade. Så ja, så kan jeg ikke rigtig blot med i dag, hvis det er. Så hopper jeg hen og ser den her video, og ja, så må vi se, om jeg har strøm nok, når han er tilbage. Så ja, vi ses. Altså, i dag så skal vi til lægen, mig og min søster Rebecca. Og her er jeg mega træt, jeg er lige stået op, så ja. Jeg tænker bare, at jeg vil filme på vejen derned, så ja. Yes, vi er til lægen nu. Jeg har været derinde. Det er ikke noget. Jeg må ikke rigtig sidde med telefonen herinde, så ja. Altså på nogle af dem, så man kan hoppe, hvor man Yes, så er vi på grillen, efter vi har været til lægen. Og har, ja. Så ja. Nu sidder jeg bare og skal have noget mad, så ja, jeg tror bare, vi ses, når jeg kommer hjem, for jeg har 1%. Så har vi været nede at spise, jeg har fået lagt lidt makeup på mascara. Yay! Og min lillebror, han var så klog, så han har glemt, at ja, og jo, jeg har fået op min telefon og blæt den. Men så min lillebror var så klog, så han har tabt eller glemt sin hue et eller andet sted ved lægen eller ved grillen, så ja. Og jeg har sådan 7%, så yes, vi ses bare, når der er ved noget. Ups. Yes, vi regner med, at vi skal på klovnejagt, men jeg tror ikke rigtig, at jeg kan få filmet det. Og det er pisse meget, jeg håber virkelig, at jeg kunne få filmet det, fordi vi skal nok være i Høng til i aften. Og så kunne vi selvfølgelig få alle mulige fede videoer med en klovn. Nu når der var en klovn, der blev set i Høng i går. Så ja, og så her for nogle andre dage siden. Og hvor jeg også har set en og alt. Det er mega klamt, og jeg regnede med, at vi skulle på klovnejagt, fordi at, altså, det gør jo ikke rigtig noget, tror jeg. Men det er sikkert bare fordi, at det vil gøre, så folk kommer Halloween-stemning. Who knows? Men ja, jeg regner med at smutte nu, og så jeg regner med, undskyld, hvis der er, jeg kan få filmet noget til i morgen, så gør til senere med klovnejagten, så gør det. Men lige nu, så ved jeg det ikke, så ja, vi ses bare. Yes, så er mig og Mikkel på vej ned på stationen, fordi jeg skal hjem, og det skal han så også. Ja. God vlog. Det er virkelig akavet. Og så skal jeg egentlig være hjemme 5:30, fordi vi skal spise. Så det er lidt noget.